Okay, det filmer. Jeg skulle så interviewe nogle piger og spørge dem nogle spørgsmål om mode og fashion og sådan noget. Og her er nogle af de spørgsmål og nogle af de svar, de har svaret. Okay, første spørgsmål. Kan du lide at shoppe? Og jeg har interviewet omkring 10 piger, og det har de alle sammen svaret ja til. Ja, hvem hader at shoppe? Altså, det må virkelig være nogle jeg ved ikke, hvad for nogle piger, ser ikke noget, men det må virkelig være nogle, ja. Men alle har svaret, ja, de elsker at shoppe. Okay, næste spørgsmål. Hvor mange penge bruger du på tøj om året, sådan cirka? Og det var jeg virkelig chokeret over nogle af de svarer. Okay, første svar var fra Fatten Alvan. Hun var svaret omkring 20.000. Hold da op, 20.000. Au, siger min bankkort. Katrina Albæk, hun har svaret 1.000 kroner. Hun ved det ikke. Det er sådan omkring der, ikke? Christina Johansen, hun har svaret, at det er et rigtig svært spørgsmål. Det tør hun virkelig ikke at svare på. Så Sara Jørgensen, hun har svaret 6.000 til 8.000. Det er rigtig svært at se. Sofie Jensen, hun har svaret omkring 4.500. Rikke Møller, hun har svaret cirka 1.500. Og så er der Charina Mandel. Charina, tror jeg hun hedder. Hun har svaret omkring 800, men hun får også hele tiden gavekort, så det er sådan en ren gavekort. Og så er der Nikki Ladving. Hun har svaret 1.000 kroner. Og så er der Sofie Andersen. Hun har svaret 9.000. Omkring 9 til 10.000. Ja, det har vi så svar til, hvor mange penge de bruger på tøj om året. Damn. Nå, men videre. Hvad er nogle af de mærkeligste stiler, du har set for tiden? Der har omkring 6 af dem svaret, det ved de ikke. Og der var nogen, der har svaret, hvad var det? En ældre dame i en jumpen. Hold da op at sige en ældre dame i en jumpen. Ja. Yeah. Det er ikke rigtig en stil, men der har hun i hvert fald svaret, at det var noget mærkeligt noget. Og så er der en anden, der har svaret godt. Det der med rullekrav, trøjer og trompetbukser, det vil hun helst ikke have kommer tilbage. Og så en anden, der har svaret, da hun kom til New York. Så for ikke så længe tid siden, da hun har været på ferie der i New York, så har hun set mange forskellige stilarter, og de er ikke helt gode. Ja, og så er der en anden, der har svaret, synes der er mange, der prøver at se ældre ud. Det er nok noget af det mærkeligste, hun har set. Jeg tror ikke rigtigt, man kan kalde det for en stil. Men ja, det har hun nok ret i, at de unge, de prøver at være ældre. Så ja. Og så var der et andet spørgsmål. Hvad synes du om kvinder, der klipper sig skældet? Oh my god, det er for modens skyld. Det vil jeg nok aldrig selv gøre. Men lad os lige sige, hvad nogle af mine veninder har svaret. Eller det er ikke dem alle sammen, jeg kender, men der er ingen, der har skrevet, de burde søge en psykolog. Well, it's mode, so. Og så er der en anden, der svarede, det må de selv om, jeg vil aldrig selv gøre det. Det er som jeg sagde lige før, jeg vil aldrig selv gøre det. Så var der en, der svarede, tænker bare, at godt det ikke var mig. Yes, godt det ikke var dig, der skulle klippe dig skaldet. Det var lidt. Og så er der en, der svarede, hvis de selv synes om det, så er det virkelig modigt af den, men det vil de aldrig selv gøre. Og så fortsætter det med de andre piger. Alle synes, at det er noget
virkelig måde det gør. Der er nogle af dem, der synes det er dumt, men altså hvis man selv kan lide det, så hvorfor ikke? Så vær dig selv, du ved. Du skal ikke gå og ligne nogle andre, som du ikke gider at ligne. Ligne dig selv. Hvis du vil gerne kippe dig skaldet, så gør det dog. Spørgsmål nummer 5. Hvad synes du om at være punk? Kunne du nogensinde finde på at gå med virkelig stærkt farvet hår og kraftigt makeup og næsten kun i sort tøj? Ej. Det har Fatten svaret. Det er lidt underligt. Og så har Katrine svaret. Hvad har hun svaret? Synes det er fedt, at dem der punk, der ikke giver en fuck om hvad andre synes, men hun vil aldrig selv blive det. Og så er der Sara, der har svaret. Tror ikke jeg selv vil finde på at gå med det, men jeg kan godt lide at farve mit hår. Så det var noget nyt. Og så er der Sofie, der har svaret respekterer den, der går med det, men kunne aldrig selv finde på det. Rikke har svaret, det er deres eget problem, men jeg vil ikke selv gøre det. Det er deres eget problem, det er noget, ja. Og så er der Tjerine, der har svaret, punk er cool, håret og lidt tøjet, men ikke make-up'en. Hun kan godt lide håret, og hun kan godt lide tøjet, men hun kan ikke lide kraftigt make-up. Det er også fint nok, der er ikke så mange, der kan lide det. Og så er der Niki, der har svaret, hun er selv halv punker, men hun går ikke med sort hver dag. Der var en punker, der lige svarede, hun er punker, men hun går ikke med sort hver dag. Det er sgu fedt nok, må jeg sige. Og så har Sofie svaret, hun har ikke nogen problemer med den, men hun vil aldrig kunne selv gå med sort tøj. Sort tøj, det udtrykker sådan, virkelig sådan døden og mørkfølelser. Altså, du ved. Så ja, hun vil aldrig selv finde på det. Yes, videre til næste spørgsmål. Kender du nogle nye mærker, der er kommet ud i produktion? Eller, Kender du nogle mærker, der ikke er kommet i produktion endnu? Og det har de fleste svaret nej til. Det kender det ikke. Okay, jeg aner ikke selv, om der er kommet noget, men så må jeg nok have snakket med en professionel med det, men ja. Yeah. De har svaret nej til det. Alle har svaret nej, det kender de ikke. Sidste spørgsmål. Hvad tror du bliver den nye måde? Så starter vi med Fatten, det ved hun ikke. Katrine har svaret, det ved hun heller ikke. Og så er der Sara, der har svaret knæstrømper. Du ved, de der knæstrømper, man går med, og så sådan nogle kort nederdel, og så sådan strømper til knæet. Det er ligesom de der fodbolddrenge. Ej, okay, de har ikke sådan knæstrømper, det håber jeg ikke for guds skyld, de har. Men ja, så har Sofie svaret, det der var i 80'erne. Ja, det kan jeg godt forestille mig, fordi i 80'erne var der sådan lange kjoler og læderbukser og krøllet hår. Bare roligt, jeg er ikke fra 80'erne. Men læderbukser, ja, jeg ejer selv et par læderbukser, og jeg ejer også selv et par, eller en kjole, en lang kjole. Yes. Rikke har svaret, hun synes mere 70'erne stilen, at det kommer mere og mere tilbage. Det kan godt være. Og så er der Tjerine, der har svaret, hun ved det ikke. Og så er der Niki, der har svaret, det ved hun sgu heller ikke. Og så har Sofie svaret, drengetøj til pige. Det må nok sige, ja, der har jeg set et par piger, der går med drengetøj. Eller drengetøj, som man siger. Sådan nogle lyse t-shirts og et par cowboybukser og sådan. Ja. Det var så det. Nogle af de svarer, og jeg svarer, ja, jeg tror vi stopper nu.